Hi. Kunde, hvad siger det? Tal med Kunde, kunde. hey, wow. Hey Wow. da. Hey da. Jeg hader haters. Haters, hvorfor er du så lav igen? Nu skal jeg lige. Jeg synes, din lyd, altså det altid ændrer sig. Jeg ved ikke hvorfor. Og invite dig. Ja, men jeg har det jo egentlig. Har du set på den der news der? Har du så også set, der er kommet en ny gun? Ja, det har jeg godt set faktisk. En automatic sniper rifle? Jeg så lige versingen bruge den lige kort. Den virkede sådan okay OP. Okay. Fordi den skader noget med 40 og så dobbelt i hovedet, men den skyder virkelig hurtigt. Og der er jo ikke, altså fordi den Virkelig hurtigt. hurtigt, i forhold til den sniper så godt, den skyder nok lige så hurtigt som en scope blade er. Okay. Og den har 16 skud. Og der er med, altså, ja, der er jo zoom på den. Og det, fordi det er en sniper, eller fordi der er scope på den og sådan noget, så er det jo ikke. Der er ikke det der, en skar, den skader for eksempel 30, eller F36 tæt på, men den skader Ja. mindre på afstand. Det gør den her jo ikke, fordi det er en sniper. Ah. Så den virker umiddelbart er ret voldsomt, det synes jeg. Okay, og så sagde du også, at der var sket noget med tultet. Tilted Town. Det er derfor, jeg har cowboy skin på. Ej, det skulle du da have sagt, så ville jeg da have skiftet mit outfit, Jamen, det må man. du gøre i næste game, så. Vi dør bare lige off spawn, så må du skifte dit outfit, og så er vi Gucci. Wait, der er en eller anden. Hvorfor er der sådan en blå kube rundt om? Ej, det er da rigtigt. Det er da også, der er du ret i køene. Det, Hvad hvorfor sker fa der, hvad køene? fanden? Hvad fanden? Og så, jeg læste i patch notes, at der er våben, som kun spawner derinde. Hva? Så der er double shot, eller double barrel, six shooter, Det er løgn! hunting rifle og No. en infantry i rå, må det være. What? De spawner kun derinde. What? Det ligner shift i det her. Det ligner lidt shift, ja. Jeg håber bare, man kan bygge lidt flere steder. Nej! Okay, what? Så det var No sådan. build, no breaking. What? Kan jeg ikke bygge herinde? Nej, hvad? Kan man ikke ødelægge? Man kan heller ikke ødelægge. Kan man ikke? Nej, hvad er det for noget? Nej! Hvad er det for noget? Åh, oh, fuck, der er min shotgun her. Det. Hvad fanden er det for noget? Ja, hvad er det her for noget? Ej, og farverne er helt vildt Ja, mærkelige. meget mærkeligt. Ikke se mig, han tror mig. Jeg kan ikke bygge det rigtigt. Ja, du kan ikke bygge. Jeg prøver lige noget skjold her. Kan du lige lade mig være, tak? Nej, hun så mig! Fuck! No! Wait, hvorfor? Wait a minute. Hvorfor har hun. Hvad? Hvad nu? Hun har en calamity skin på, men hun har ikke noget hat på. Hvordan. Når alle har den. Nej, hvad? Oh no! Jeg kan ikke bygge! Og ja! Og så alle har den der på, når man er derinde. Er det rigtigt? Ja, det der. Kan du ikke se det der outfit, de er på? Det er fra calamity. Ah, what, det okay. ser mærkeligt ud. Okay. Det skal vi nok lige øve os på. Ja, det tror jeg. Er det helt mærkeligt, at man ikke kan bygge? Jeg brugte mig jo gamle til, eller det der var før, fordi der var mange steder, man ikke kunne bygge. Nu kan man overhovedet ikke. En Nej, 6 shooter. Okay, ja, godt nok. Hvorfor den der ting er lige mit fjæs? Og jeg får den nye sniper. Åh nej! Jeg kan ikke bygge. Nej, no! Det er der ingen, der kan for Leave me alone! Leave me alone, din dumme ting! Nej! Hvor er du henne? Du er dernede. Oh my god, hvor er det nice det der! Nej, jeg skulle til at smadre mig ud. Det kan jeg selvfølgelig ikke. Jeg kan ikke bygge der! Oh my god, bro. Oh godt. For det, Giv mig en gun, og så er jeg bare golden. It could be golden. Ja, utroligt. Jo, hun har en shotgun. Farligt. Er der flere? Ah! Du skal ikke dø. Der er tre mand herinde. Der er en, ja. Jeg fik. Skal du ikke være jeg, det, du? Jeg fik nokket to. Det var for to forskellige hold, åbenbart. Hvor har jeg en pistol? Det ved jeg ikke. Du har også en sniper. Er du? Hvad? Der var lige tre i vejen. Der er flere. Skal jeg så der. Ham har du. Au! Tag i hovedet på ham. Eller gør sådan der. Det fungerer også. Han har en ven. Ah! Nej, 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 nej. What? Der er mange mennesker. Åh, nej, au. To mand. Ui, ja, sådan. Ui, ja. Bare hold den inden. Sådan! Kæmpe carry! Oh my god, what is going on? Så skal vi lige have den her, og skal vi lige have den her, og så skal vi lige gemme os bag Der var et bål. Bag dig. Ja, lige om bag de tre der.
Det er venstre for dig. Ah, okay. Du får fuld liv, ikke, når du kommer? Jo. Kom bag det træ, der ikke? Bag, lige bag dig. Vend rundt. 180 grader. Vend rundt. Der, der. Oh, der! Okay, I see. Very good, godt spottet, godt spottet. Okay, så vi har en Rebotos Vanowitch. Vi har et Bullowitch. Og jeg har dit kort, så nu skal du bare lige komme til... Jo, man kan ikke bygge rundt om banen, selvfølgelig. Oh, shit. Er det dig? Ja, jeg er lige her, sådan der. Hej. Okay. Prøv lige at finde døren over der. Jeg er vant til bare at break in. Det kan jeg ikke lige nu. Oh, hvad er det? Åh, det er et vandfald. Oh, tror du, der er en hemmelig ting her inde ved vandfaldet? Det kan jeg fortælle dig, det er der ikke. Nå. Så ved vi det til en anden gang. Og det er okay. Og så er der lavet sådan en vej op her. Wow. Man kan ikke bygge op, så må man lige parkour. Ah, ja. Nå, shit. Ah, kønnen er dårlig til parkour. Der var lige jump fatigue, det havde jeg lige glemt. ja, det havde jeg. Det fik jeg også lige der. Nå. Ja, når det er der. Jeg kan opkrive mange af de her tre. Okay, super. Kom de kommer med mig, ja. Åh, han er tagget hårdt. Where did he go? Han er der. Han er low, han er nok. En med minigun. Han er low. Kæmpe KS. Kønne! Åh, undskyld. Jeg ville bare hjælpe. Åh, shit. Der er to. Ja, det har ikke. Der mangler. Det har ikke range på dem, det der. Der er en nade. Jeg har en nade. Ja, de er skørt. Okay, fik den ind. Kan du komme herind? Der er ingen match. Hjælp! Au, au, au! Nej, der er ingen match. Åh, hvor står der mange TV'er herinde. Hold op, what the fuck? Old time rain. Kill the town. To the place. Oh, wow. Til the town. Nej, jeg kan ikke huske, hvordan de synger mere. Take me home. Kønne, kan du så tisse, David? Åh, nej. Right. Undskyld, jeg skal nok være stille. Hvad? Der er nogle flere her, og du har good. Du er ikke meget lige. To. Wannabe, så får jeg også bare to her. Jeg har fået tre runder. Jeg har tre mere, men det er ikke mange. Nej, der er nogle. Og han one-shotter mig, super. Nice! ned i kælderen, der er 17 sekunder på mit kort. Ja. Og når den. Nice. Selvfølgelig når jeg det, kønne. Sådan! Der er folk. Oh, der er folk! Pas på! Er det? Det er det også. What the f... Ham havde jeg ikke set! Jamen altså. Der er en der... Der er en til. Han flyver lidt opad. Han har ham på en del. Eat it. Eat it. No. Der går nu. Åh, oh, shit. Ja, det er jo... Det bliver jo sjovt, det her, Conda. Ja. Super. Oh my god. Ja, altså. Fjern de fucking robotter! Hvad? Ja. De der robotter, kan de ikke bare dø, please? Oh my god. Jeg er en sven, men jeg ved ikke, hvor han er. Han er chokken, han er du. Very nice. Good job. Her, kom her, kom her, kom her. Ja, der kommer flere. Kommer flere. Men jeg ved ikke, hvor. Han bruger bandage også. Hvor fanden kommer man op? Trappe, der er en trappe. Jeg har fundet en trappe. Der er en chokken her. Han er nok tom her. Det er nice. Hvor vinde? Ingen idé, men jeg tager lige hans skjold. Men hvordan kom du op? Jeg fandt en trappe. Har du også en? Ja. Stå ud her. Nice, mate. Godt gået. Ui. Han er ikke med skjold. Det er nice. Åh. Nej. Han er her.
Åh, jeg kaster ind det. Du skal ikke derhen. Han døde her mere. Nice. Ui. Han er død. Watch, han fik mig lige her. Kæmpe flink. Åh, shit. Han er ingen nørkt. Nice. Jeg har bare ikke så meget liv. Åh, jeg har ikke flere mats. Han har ramt skørt. Bare, han skulle lige selvfølgelig noget først. Dang it. Han er en blå pump der. Ja. Ja, fedt er alle skud. Hvor er det fisk, men han er oppe. Han er ikke særlig meget liv. Han er lidt chokdashed. Hvad? Jeg ramte ham endda, jeg skød ham. Det hele. Big hit marker, når han dræbte dig lige ind. Ja, det må du da være. Jeg skød ham, og så... Okay. Du gjorde det godt, Fond, nok. Bare rolig. Jeg er stolt af dig. Tak for loot, boysene. Jeg ved, om det er en vending inde i det der tiltetavn. For hvis man kan få en APG, og folk ikke kan bygge af. Det vil være ja, det ville det godt nok hov, faktisk. Hun er lidt over vest. Der er min shotgun ingenting. Ja, ja. Oj, nice. Der er der. Nu vil jeg om. Ja, der er nogen. Der er en mand, tror jeg, han føler sig. Dang it. Ej, du dummer mig. Tror du, jeg bare kan stå her? Altså, det er så sjældent, man bliver snipet ud i det. Der er kun to tilbage. What? Okay. Stik mig lige noget healing og lidt mats, så er vi... Ej, jeg skal nok lige have fundet et våben, måske. Ha! Fuck. Nej, de kom væk. Ja, den ene har 20 HP eller sådan noget. Der er ikke flere skud i min SMG. Dammit. Det er godt. Den anden, han har 20 HP. 30 måske. De har samme skin på, så derfor er det jo lidt fedt. Ja. Race, eller hvad? For race. Hvor sidder Maiden? Lige derinde i den boks der. Lige til højre. Op til højre. Der er en boks der. Oh shit. Kom de op? Ja. Men han er altså inde i liv. Så var han der. Ah, den anden inde i liv. Han er, det er ham den anden, han er lige ved væsset. Han har 5 HP. Ah. I see. Ja, nej! Nej! Hvad? Han har 5 HP, jeg skal bare ramme sig en gang i stormen. Oh my god. Hvad fanden er det her for et game? Nye tiltet. Masser af våben. Victory Royale. Ej, det var så dårligt. Ja. Hvad siger det? Victory Royale! Okay, det er bedre en taber. Progress.